Hej, det er lang tid siden. I dag så skal vi lave en kaktus. Denne her skønne lille sag. Og til den der bruger jeg Miyuki perler. Det er en størrelse 8 Silverline grøn. Jeg skal nok skrive ned præcis hvilke farver jeg bruger. Til blomsten her, der bruger jeg både størrelse 8 rød Silverline og en, jeg tror nok den hedder Watermelon, og det er en størrelse 11, også Silverline, kan jeg se. Og så bruger jeg en gul, jeg har ikke så mange tilbage af dem. Jeg skal nok skrive farverne ned. Og jeg bruger Fireline. Og selvfølgelig en perlenål, som er dejlig lidt bøjelig til jer, der ikke har prøvet det før. Jeg starter med 3 perler på min nål her. Dem lader jeg glide ned af snoren, tråden. Så går jeg op i den perle, der ligger tættest her på min hale. Og jeg efterlader cirka 20 cm i halen. Så skal jeg have en perle imellem de 3 perler. Så jeg går direkte ind igennem den næste perle. Og når man syr cirkulær peyote, så skal man huske at gå op i den første perle, som man starter en omgang med. Det vil sige, at jeg slutter den her omgang ved at gå ind i 2 perler. Så ser det sådan ud. Nu tager jeg 2 perler på min nål. Og dem fører jeg ind i perlen, der ligger her. Så jeg springer en perle over. To perler på min nål. Jeg springer en perle over og går ind i en perle. Så skal jeg have hanen herunder. 2 perler på min nål. Og ind i perlen, der ligger her. Og så går jeg ind kun i de 2 perler her, hvordan jeg startede omgangen med. Og jeg går ind i, springer den derover, går ind i den her, og ind i en enkelt perle, som jeg startede omgangen med. Så jeg går op igennem en gruppe af 2. Det skulle gerne se sådan her ud. Okay. Strammer til. En perle på nålen. Det her det er en gruppe af 2 perler. Og jeg går lige igennem her. Jeg springer ikke nogen perler over her. Strammer til. Her springer jeg en perle over. Går ind igennem. Altså deler gruppen, kan man sige. Går op igennem der. Ups, skal jeg have fat i det her. Det er altid levende, når man starter. En perle på nålen direkte igennem den gruppe af 2, som du tilføjede sidste omgang.
fik ikke skarpt. Perle på. Spring en over. Op igennem en. Og nu er jeg, min tråd kommer ud igennem en gruppe af 2 perler. Så der skal jeg, gå lige igennem den næste. Stram til. En perle på. Og der skal jeg springe den over, der ligger hernede. Den der skal springes over. Ind i den næste og op i den perle, jeg startede omgangen med. Så det ser rodet ud. Det skal nok forme sig. Jeg strammer til. Så skulle det gerne se sådan her ud. Den næste omgang, så skal jeg altså arbejde i de perler, der ligger. Jeg håber I kan se det der. Og der er 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Så der skal tilføjes 6 perler. En af gangen. En perle her. Gennem den næste. En perle. Spring den derover ned under og igennem den næste. En perle på. Spring den over ned under her og igennem den næste. Stram til. Perle på. Spring den her over, der ligger dernede og igennem den næste. Spring den perle over, der ligger der og igennem den næste toppen. Og snoren driller mig. Spring den perle over, der ligger hernede og igennem den næste. Plus den første perle her, som jeg startede min omgang med. Stram godt til. Så ser det sådan her ud. Det her, det skal vi gøre rigtig mange gange. Hvis man kan være sådan lidt glemmer at tælle, eller tænker, hvor mange fik jeg tilføjet, og man har svært ved at se det, så kan jeg anbefale, at man lægger bunker til side, som jeg gør her. Jeg skal bruge 6 perler til en omgang, og så kan jeg bedre styre, hvor mange, eller så tæller jeg jo ligesom, bruger de perler, jeg har lagt her i en bunke, og når de så er væk, så ved jeg, at jeg har lavet en omgang. Så jeg laver lige en omgang mere, fordi så kan vi se, at den tager lidt bedre form. En perle på, spring en over og igennem den næste. En perle på nålen, spring en over og igennem den næste. Stram til undervejs. En perle på nålen, spring den, spring den over, der ligger dernede og igennem den næste. En perle på nålen, spring den over, der ligger hernede og igennem den næste. Perle på nålen, spring den derover, der ligger hernede og gemmer sig og igennem den næste. Perle på nålen, spring den over, der ligger der
igennem den næste og step op i den perle, du startede omgangen med. Så strammer til. Det er rimelig simpelt, og det siger sig selv, at der er en del omgang, der skal til. Det fortsætter derudaf, som vi lige har gjort. 6 perler per omgang. Og jeg skriver, hvor mange omgange jeg laver. Alternativt kan man jo også selv beslutte, hvor lang man vil have sin kaktus. Det er også en smagssag. Så vi ses om lidt, når jeg også har fået syet ned. Og det kan I også gøre derhjemme. Godt. Så er vi nået så langt. Man kan vælge at putte plastik i. Min er sådan rimelig fast, så jeg lader være. Men man kan sagtens putte plastik i, så bliver den mere fast, hvis ikke man allerede har en fast kaktus. Nu skal vi lukke den, og jeg tager en perle på min nål, og så går jeg igennem 2 perler. Tager en perle på min nål, springer selvfølgelig den der nederste fra forrige omgang. Nej, det passer ikke. Forrige omgang over. Og igennem 2. Strammer til. En perle på. Og igennem 2. Plus den perle, jeg startede den her omgang med. Så jeg skal op igennem de 2 der. Så det er 3 perler. Jeg går igennem. Strammer til. Nu er det de 3 perler, jeg lige har tilføjet, jeg skal arbejde i. Jeg tager en perle på nålen, og så går jeg igennem den første perle der. Strammer til. Perle på nålen. Igennem perlen, der ligger her. Strammer til. Jeg kan se, at jeg har ikke fået strammet det nok her. Ups. Og den sidste perle på her. Og jeg skal igennem de 2 perler. Jeg håber, I bedre kan se det på jeres eget. Når man arbejder med de her skinnende perler, så kan det godt være lidt udfordrende at se, hvad man gør. Og så cirkler jeg rundt i de 3 perler, jeg lige har tilføjet. Strammer til. Det er det. Når man så strammer det til, så kan det være svært at få nålen igennem perlerne. Tager en perle mere. Der var min tråd rød af. Så skal jeg hæfte tråden, og jeg kører nålen igennem et par perler sådan op på kaktussen her. Så finder jeg en tråd her på selve kaktussen, som jeg får nålen ind under. Det kan være lidt stramt, fordi vi lige har strammet arbejdet til. Sådan, det lykkes der. Det kan være hvor som helst. Det er ikke så nødvendigt. Nu har jeg ikke så meget tråd tilbage, men jeg skal lave sådan en cirkel, hvor jeg får nålen op igennem. Og jeg laver en dobbelt knude, så jeg tager nålen op igennem
Igen nu er nålen af. Strammer til. Fører jeg nålen igennem og tråden et par gange. Frem og tilbage i inden jeg kan klippe den af. Sådan. Klipper jeg den af. Så er den hæftet. Så. Det ligner jo bare sådan en lille grøn. Ja, en agurk eller noget andet. Nu skal vi have lavet den her udvoksning på kaktussen. Og jeg har hæftet noget ny tråd fast på min kaktus. Og tråden kommer ud sådan cirka midt på kaktussen. Hvis jeg tæller her nede fra, så er der 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Den 8. perle der, den kommer ud af. De perler, jeg skal sy i på selve kaktussen, danner en cirkel. Og de består af 6 perler. Jeg ser egentlig også lidt sådan en blomst for mig. Jeg håber, det giver mening. Jeg peger lige på perlerne, så det er den perle, som min tråd kommer ud af. Så skal jeg arbejde i den. Det er nummer 2, 3, 4, 5 og 6. Og der er ligesom en perle i midten her. Det er derfor, jeg sådan ser en blomst for mig. Der skal tilføjes 6 perler her i den første omgang. Samler en perle op, og så går jeg direkte igennem den næste perle her. Min tråd kommer ud der. Så jeg skal have perlen eller nålen igennem den perle med retning mod venstre. Så ligger perlen her. Så tager jeg en perle på min nål. Min tråd kommer ud i retning her mod venstre, og jeg skal nu have nålen igennem perlen, der er lige op over her. Og modsat retning, altså mod højre. Ups, sådan der. Og jeg ved ikke, om jeg fik det sagt, men jeg har 70 cm tråd på, har jeg tilføjet. Kommer tråden ud her. Jeg tager en perle på. Og går igennem den næste, stadigvæk samme retning. Trådretning. Der. Jeg håber, I kan følge med. Det er lidt svært at se med de her skinnende perler. Min tråd kommer ud af den perle, der ligger her. Jeg tager en perle på min nål, og nu skal jeg ændre syretning. Så det passer ikke det, jeg siger. Jeg skal ikke ændre syretning, jeg skal stadigvæk have den samme retning. Så det er, når jeg holder det sådan, er det mod højre. Men man kan også se det på sin tråd, den kommer ud her. Så den skal i samme retning. Så nu er det jo så nedad mod mig selv. Og jeg skal ind igennem den perle, der ligger lige her. Sådan. Jeg har fået sat 4 perler på indtil videre. Så jeg skal have en perle på nålen. Fjerner lige den tråd der. Nu skal jeg have min tråd, eller min nål igennem perlen, der ligger lige nede under, hvor min tråd kommer ud. Og jeg skifter retning, så nu er det mod
venstre, når jeg holder min kaktus sådan her. Så skulle det gerne se sådan her ud på jeres arbejde også. Tråden kommer ud af den perle, der er hernede på kaktussen. Stammen af kaktussen, hvis man kan sige det sådan. Jeg tager en perle på min nål. Og så skal den igennem den perle, som var udgangspunktet for den her omgang. Og da det er cirkulær periode stadigvæk, så skal man hele tiden sørge for at steppe op, altså komme op i den perle, man startede den omgang med, som man nu slutter. Nu går jeg først lige ind i perlen hernede på selve kaktussen. Så kan det være lidt svært at få fat i nemlig. Så. Hold op. Helt fanget af tråden. Så jeg er først kun gået igennem perlen på selve kaktussen, og så skal jeg have den igennem perlen, jeg startede omgangen med. Og jeg håber, I kan se det. Jeg kan bare se, hvor meget det skinner på optagelsen her. Flotte perler, men svært at arbejde i nogle gange. Trods alt lidt bedre, det er størrelse 8. Så nu har jeg fået tilføjet 6 perler. Og det skulle I også gerne, og de ligger her. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så nu skal jeg egentlig lave en helt almindelig omgang med peyote stitch. Det er 6 perler, jeg skal tilføre. Jeg starter med, så springer man jo faktisk de perler over, der er på selve kaktussen. Ligesom da vi lavede den, ikke? Men ind igennem den første perle her. 1. Jeg tæller lige perlerne. 2. Næste. 3. Og 4. 5. Og 6 plus at jeg skal steppe op i den perle, jeg startede omgangen med. Så skulle det gerne se sådan her ud. Så fortsætter vi og tilfører 6 perler igen til den næste omgang. 1. Husk at springe ind over den fra forrige omgang. 2. 3. Stram til undervejs. 4. 'håber I kan se det. I hvert fald på jeres eget. Og det her det er den 5. perle. Der mangler 1 perle i omgangen. Og den ligger helt dernede. Skal jeg nå den ind igennem. Og så skal jeg se, om jeg kan fange. Det kan jeg ikke. Men jeg skal lige have den op i perlen, jeg startede omgangen med, for at afslutte den. Den er her. Stram til. Tilfør 6 perler i en ny omgang. 1.
2, 3, 4, og 5 og 6. Og husk at steppe op, så vi kan fat i begge to på en gang. Det er sådan noget. Ja, jeg tager en omgang mere. 1, 2, ja, min tråd røg lige af nålen. Det var den tredje. 4, 5. Og en 6. Ups, den skal lige. Jeg tager lige først den ene perle her, og så stepper jeg op nu, uden perle på min tråd. Sådan. Yes. Den her omgang, der tager jeg kun tilfører 3 perler, fordi vi skal til at runde den af. Den her lille udvækst. Så en perle på. Min tråd kommer ud her. Så går jeg igennem 2 perler. En perle på min nål. Og igennem 2 perler. En perle på nålen. Og igennem først 2 perler. Og det kan godt være, at jeg kan steppe op her. Det ser sådan ud. Så jeg stepper op i den perle, jeg starter omgangen med. Strammer til. Så ser det sådan her ud. Så skal jeg bruge 3 perler til den sidste omgang her. En af gangen. En perle på min nål. Og nu springer jeg jo så de 2 år, der ligger der. Gennem den der. Det var en perle. Perle på nålen. Springer de 2 år, der ligger her. Og igennem den der. Stram til. En perle på min nål. Det er desværre at se. Spring de 2 over der. Igennem den her. Og så skal jeg steppe op. Og det gør jeg nu. Nu ligger der 3 perler her i toppen. Jeg skal lige steppe op. Og den her. 3 perler i toppen. 1, 2 og 3. Og dem cirkler jeg lige igennem nogle gange. Så jeg får lukket. Og så søger jeg faktisk lige lidt ned igennem.
Bare følge trådretningen. Og som med alt andet, så skal tråden hæftes på arbejdet et sted med en dobbeltknude. Men nu kom der i hvert fald sådan en lille udvækst her på kaktussen. Men jeg hæfter lige min tråd ved at lave en dobbeltknude. Jeg har hæftet, jeg har ikke klippet min tråd af endnu. Og det har jeg ikke, fordi jeg beslutter mig altid sådan senere, i forhold til hvis jeg skal bruge tråden her til at hæfte blomsten, hvis nu blomstens tråd er for kort. Men det kan man sådan selv vurdere. Jeg lader i hvert fald lige trådene hænge her. Og selve kaktussen her er sådan set syet færdig. Men jeg skal lige have lavet en lille blomst, og det skal I også. Så det gør vi i den næste video. Nu skal vi lave blomsten. Og jeg starter med de gule, som er midten af blomsten. Og det er size 11. Så jeg har taget 50 cm tråd. Det er stadigvæk fireline. Det kan jeg godt lide at arbejde med. Jeg tager 3 gule perler på min nål. Lad dem glide ned af tråden. Og jeg efterlader, der var lige en af. Jeg efterlader en hale på cirka 15-20 cm. 15. Yes. Jeg går op igennem en perle, den der er tættest på halen. Så ser det sådan her ud. Så skal jeg have en gul perle, der ligger her ovenpå. Så jeg tager en perle på min nål. Tråden kommer ud med retning her. Så jeg går igennem perlen, springer den derover og går igennem den perle, der ligger her. Så kommer den til at ligge ovenpå. Så kører jeg nålen tilbage. Det er meget svært at vise her. Op her, hvor den tråd, der er min hale. Op igennem den perle. Hiver igennem. Kan I se det? Ikke rigtigt. Nu bliver det skarpt. Det er svært. Den bliver ved med at fokusere på mine perler, der ligger nede på måtten. Så det ikke. Det ved den ikke så godt. Det er jeg ked af, den ikke som bliver så skarp. Nu er den der vist. Så skal jeg lige have min tråd igennem perlen, der sidder her ved siden af. Og op igennem perlen, som
skal ligge på toppen. Sådan der. Så er jeg ligesom på den lidt mere stabilt placeret. Meget svært at vise. Det fornemmer I nok. Der er ikke rigtig noget at holde på. Haletråden er der, og jeg tager min nål igennem den perle, hvor haletråden kommer ud. Sådan der. Jeg håber, I kan se det for jer. Jeg skal nu have tilføjet 3 røde perler, og det er de små, størrelse 11, og det er sådan en, jeg mener den hedder Watermelon Silver Line. En perle igennem den næste. Jeg springer ikke noget over her. Godt nok svært at få det til at være skarpt. Jeg ved ikke, hvorfor det driller mig sådan. En perle. Og igennem det næste. Det bliver lettere, når der er lidt mere at holde på. Det er også derfor, det er så svært at vise jer. Fordi det er så småt. Svært at holde fast i. Jeg håber, I kan se det her. Det er nogenlunde let at se. En rød size 11. Og igennem den næste gule. Og jeg skal lige huske at steppe op, og det gør jeg ved at føre nålen igennem den røde. Så skulle det gerne se sådan her ud. Nu skal jeg tilføje 2 røde ad gangen, og det er size 8, størrelse 8. Og de skal igennem, eller jeg springer den gule over og igennem den røde. To røde på. Og igennem den næste røde. Stadigvæk svært at holde fast i det her. Husk at stramme lidt til undervejs. To røde på. Og igennem den næste røde. Og op igennem en af de røde size 8. Så jeg stepper op, men kun i en. Strammer det til. Noget mere at holde på. Den her sidste omgang, der skal jeg have en rød size 8 imellem grupperne her af de store perler. Og så skal jeg have 2 size 11 imellem, som ligger ovenover den lille perle, den lille røde perle. Jeg viser det. Så en rød size 8 perle, på. Igennem, lige igennem den næste perle. Kommer til at ligge sådan. To size 11 igennem
en stor rød perle her. En size 8 perle på, lige igennem den næste. To size 11 perler på. Spring den lille over der og op igennem en rød perle. En size 8 perle på, direkte igennem den næste perle. Og så skal jeg slutteligt have to size 11 igennem en rød og step op i den store røde der. Så har vi syet en meget fin blomst. Det skulle gerne se sådan ud. Jeg syr igennem perlerne her, fordi jeg vil gerne ned i og fange en af de gule. Ikke den gule, der ligger i midten, men en af de tre guler, der ligesom er bunden. Så jeg vender lige her. Ja. Denne her tråd, der er her, som er halen, den hæfter jeg på mit arbejde. Den anden, den lange her, den skal jeg lade bruge til at sy, så jeg kan sy blomsten fast på kaktussen. Men hæft lige din hale tråd på den der lille blomst. Nu har jeg syet den her lille blomst, og jeg vælger lige at lægge den til side og afslutte de begyndende blomster her på toppen af kaktussen. Så jeg har trådet min nål med halen her fra starten af kaktussen. Og som I kan se, er der 3 perler her, der ligger i toppen. Og jeg starter med at tilføje en gul perle imellem de 3. Så lige igennem den næste. Her. En gul perle mere. Og igennem den næste grønne. Og en gul her. Ups. Igennem den grønne, der ligger der. Og den her gang, der stepper jeg ikke op i den gule, jeg startede med. Jeg vælger at føre nålen videre ned igennem den grønne, der ligger i forlængelse af den grønne, hvor min tråd kommer ud af. Sådan der. For jeg vil gerne have en rød perle, der ligger her, der og der. Og det er size 8 perlerne, jeg bruger her, fordi jeg synes, det ser finest ud. Springer ligesom de 2 over, der ligger her, og går igennem den grønne, der ligger der.
en rød perle på. Springer de 2 over, der ligger der, går igennem den grønne, der ligger herude. Og en rød perle mere på tråden. Nålen. Springer de 2 over, der ligger her. Og går igennem den grønne perle, der ligger her. Så er der kommet sådan nogle små fine begyndende blomster i toppen af kaktussen. Med min tråd røg lige af. Jeg fører lige nålen ned igennem nogle af de grønne for at få hæftet blomsterne lidt mere her. Op igennem de 2. Hvis man gerne vil bruge det som et vedhæng, så skal der jo lige sådan en perleøsken på heroppe. Og måske også, som jeg har her, sådan en sølvøsken. Eller o-ring, som det også sidder. Jeg går op igennem den grønne perle, der ligger der. Tråd kommer ud her. Skal jeg lige have fat i mine grønne perler. Det kunne også være en anden farve, men jeg kan godt lide det, de grønne. Skal I se, hvor mange jeg har brugt her. Der har jeg 1, 2, 3, 7. Så 7 perler på. Det kan jo også være forskelligt, hvor mange man vil have på. Det kunne også være flere. Jeg kan prøve at putte lidt flere på den her gang. Så går jeg over og finder, eller lige perlerne kører ned af tråden her. En tråd kommer ud her. Jeg fører den over i den grønne, der ligger lige overfor her, men i modsat retning. Og jeg har så valgt ikke at tage en... Jeg puttede faktisk flere perler på, fordi jeg tænkte, at så bliver den større åbningen, hvis jeg vil have den på en kæde. Eller på en keyhanger eller sådan et eller andet. Yes. Nå. Tråden kommer ud her. Svært at se. Prøv lige at løfte perlerne lidt. Den kommer ud her af den grønne perle, der ligger der. Så jeg skal have min nål op igennem alle perlerne her igen. Der var 4, 5, 6. Det er 9 perler, jeg har tilføjet. Og jeg kører lige nålen igennem her. Strammer det til. Det beklager, det er meget rodet at se på. Altså, tråden her er også sådan lidt lille. Jeg skal have min nål igennem den samme grønne perle her, men i mod samme retning, som den kommer ud. Der. Det var uden for kameraet. Sorry. Jeg skal have fat i grøn perle, der er på selve kaktussen. Sådan at min øsken deroppe bliver sikret. Det gør den her. Og jeg er selv svært ved at se, hvad jeg laver. Det er derfor, jeg klumrer lidt rundt. Så er det jo noget med at få hæftet det hele her
Så jeg syr igennem nogle af de grønne perler, der er på selve kaktussen. Og nu røg min tråd af igen, det er rigtig fedt. Den er ikke så lang. Det er nok derfor. Jeg håber, I forstår konceptet. Det er noget med at få syet og hæftet den her øsken fast. Nu har jeg hæftet alle de løse tråde, der var på min kaktus. Og det sidste jeg skal, det er simpelthen at få sat den her lille blomst på. Min tråd på blomsten kommer ud bagpå. Og det er jo en smagssag, hvor man gerne vil have den blomst, men jeg vil gerne have den et sted her, tror jeg. Så jeg skal finde en grøn perle på selve kaktussen, som jeg synes er passende i forhold til placeringen af min blomst. Og det tænker jeg godt kunne være denne her. Så jeg stikker nålen igennem denne her grønne perle på kaktussen. Så går jeg igennem naboperlen på selve kaktussen og op igennem den samme perle på selve blomsten. Den samme gule perle. Trækker min nål og tråd igennem. Og så kan man jo altid lige se, om man stadigvæk synes, at den skal sidde der. Det synes jeg, at den skal. Den gule perle, der sidder lige overfor her, den går jeg igennem. Og det kan jeg lige gøre. Og inden jeg strammer til, så går jeg igennem den perle her, nummer 2 perle på, hvis det her det er nummer 1, så er det nummer 2. Jeg har været igennem den perle før på selve kaktussen. Den går jeg igennem igen. Sådan der. Jeg håber, I kan følge med, men under alle omstændigheder, så det er jo skjult, det man gør her bagved, så det kan man næsten gøre, som man vil, hvordan man syr det fast. Sagen er, at den skal sidde fast, og det gør den nu. Herfra, der syr jeg igennem nogle af de grønne perler på kaktussen. Det er fint. Og som alle andre gange, syr det frem og tilbage. Jeg har set andre, der syr med perler, der egentlig ikke laver dobbeltknuder altid på deres arbejde. Og jeg skal ikke kunne sige, om det kan holde, men jeg kan godt være fristet til egentlig at sy lidt frem og tilbage i selve kaktussen her. Så længe man sørger for at holde trådretningen. Fordi jeg synes, det har været svært at lave dobbeltknuder på den her kaktus, fordi den er så stram. Så jeg tror, at jeg satser og bare syr igennem. Husk at stramme til. Frem og tilbage. Inden jeg nu røg den simpelthen af. Så jeg tænker, at jeg satser butikken, uden at lave dobbeltknude. Nu er det her heller ikke, og jeg tænker, at den sidder helt fint. Jeg tror, at vi under alle omstændigheder, der hvor man har hægtet en kæde til eller noget, det vil jeg altid sikre med en dobbeltknude. Ja, det er sådan
fordi jeg tænker, at det skal kunne klare lidt mere modstand. Men en færdig kaktus, den er ret fin. Og jeg har sådan en kigehænger af en art. Jeg tror, den passer her. Ups. Det er ret fint. Jeg håber, I kunne følge med. Det er ikke den sværeste. Så hvis man er nybegynder, så tænker jeg godt, at man vil kunne finde ud af at lave sådan en fin kaktus. Velbekomme. Hej.